er jeg glad for at se dig igen i dag. I dag er dagens dyr svanen. Svanen, det er Danmarks nationalfugl. Og måske kender du også svanen fra en historie om den grimme ælling. Den historie, den er skrevet af H.C. Andersen, som også har skrevet rigtig mange andre eventyr. Og hvis du ikke kender historien om den grimme ælling, så har vi lavet et link under videoen her, hvor at du kan gå ind og høre historien om den grimme ælling. Den grimme ælling kom ud af et æg. Her har jeg også et stort æg. Det er ikke et svaneæg. Det er et strudseæg. Men det var noget af det her, som den lille grimme ælling kom ud af. Og til sidst blev en smuk svane. Jeg kan altså rigtig godt lide svanen. Jeg synes, det er et meget smukt dyr. Den er helt hvid og ser sådan helt kongelig ud. Og jeg synes faktisk også, at musikken, som Camille har skrevet til svanen, er meget, meget, meget smuk. Jeg bliver helt glad indeni, når jeg lytter til det. Og det er faktisk lidt sjovt, fordi musikken er sådan lidt langsom. Og musikken kan måske også godt lyde lidt trist. Men sådan er det lidt sjovt med musik, der er lidt trist. Fordi mange har det på samme måde som mig. De synes, at de bliver glade af at lytte til trist musik. Hvordan har du det, når du lytter til trist musik? Bliver du også glad indeni? Hvordan synes du, at musikken lyder? Synes du, at den lyder trist? Eller synes du, at den lyder glad? Eller måske noget helt tredje? Og hvordan mærkes det inde i kroppen, når du lytter til musikken? Kilder det i maven? Eller bliver du træt? Eller får du lyst til at danse? Nu har jeg en idé til musikken. Når du lytter til svanen, så kan du tegne de farver eller de følelser, du får, når du lytter til musikken. Hvis nu du starter med at tegne en krop, det ser måske lidt skægt ud, men sådan her. Så mens du lytter til musikken, så kan du prøve at putte det på kroppen, som du kan mærke inde i din egen krop. Måske når du lytter til musikken, kan du mærke en grøn farve i dine hænder. Måske kan du mærke en glad følelse i maven. Hvad for en farve har den glade følelse? Det kunne måske være en sol. Og måske kilder det her i hovedet, når man lytter til musikken. Og måske får man lyst til at danse. Hvordan kunne det se ud? Det kunne måske være sådan. Sådan her kunne det måske se ud, når man lytter til musikken. God fornøjelse. Vi ses i morgen til den aller sidste musik.